Velkommen til kærlighedsbrevkassen Hjerteflimmer. TV-programmet, der hjælper dig med at blive verdensmester i kærlighed. Og til at hjælpe dig med at vinde guld i de olympiske lege i kærlighed i dag, der er kærlighedspanelet Uffe. Sådan, sexy stuff. Er det dig, Uffe, der er sexy stuff? Sexy Holm. Okay, Oliver. Velkommen. Tak. Og Ida, velkommen. Jeg nøjes med at vinde. Det er godt. Hvad skal du gøre, hvis du har mødt dit hjertes udkårne en eneste gang i dit liv, og du bare ikke kan glemme ham, heller ikke efter 2 år? Så skal du sige det med blomster, selvfølgelig. Hvad håber du, der sker, når du skal sige det med blomster til ham? Jeg håber, at han siger, at han også har de samme følelser for mig. Det håber jeg virkelig. Ej. Hvad tænker drenge om piger? Du kan få svaret her i Hjerteflimmer hver eneste uge, når vores 2 superreportere, Mika og Camilla, undersøg sagen. Hvordan vil du få en pige til at tie stille? Så vil jeg nok sige hold mund, og så smile bagefter. Jeg plejer altså normalt bare at ignorere det. Man kan ikke få piger til at holde kæft. Velkommen til Hjerteflimmer. Okay, kærlighedspanel. Er I klar? Ja, yeah, mand. Jeg kunne godt tænke mig lige... Jeg har læst alle romaner. Hvad er det med det? Alle love stories. Når du har læst alle love stories. Uffe kom gående ud af sin Porsche Boxster i dag med Femina under armen. Du. Femina? Ja, så har jeg læst sine kærlighedsromaner. Love stories. Bare skyd. I know everything about love. Okay. Okay, jeg kunne godt tænke mig lige først at høre, før vi går i gang, og høre, hvor kærlighedsagtigt I er. Om I kender det der med at prøve noget, der er meget romantisk, samtidig med, at det også var meget sjovt. Har I prøvet det? Uffe, du har prøvet det? Ja. Ja. Jamen, hvad hedder det... Jeg var på ferie med Tulle i Rom, og som jo bare er en fantastisk by, altså i det hele taget. Men det der bare var rigtig rigtig sjovt. Tulle, sjov, det er din kæreste. Det, ja. Og det der bare var rigtig sjovt, det var, det er min hund. Nej, det er min kæreste. Og, men vi sidder på den spanske trappe i Rom, og det er bare fantastisk. Det er 40 grader og klokken er 12 om natten, og der er 200 mennesker, og alle har bare kolde Heinekensbajer og kokosnødder og. Og så står der sådan nogle med guitar og synger. Og alle sang med helt. Vi sad 200 mennesker og sang sådan nogle helt vildt kornige sange. Og stjernerne var op over Rom, og at det var 40 grader og helt mørkt. Og det var bare love. Og så var det også bare så sjovt, fordi alle sang bare så dårligt. Hvad var det for nogle sange i sang? Jamen, det var alt muligt. Det var sådan noget, Waterloo! Og så kan jeg ikke mere. Så jeg sagde bare, na da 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 da. Og så står der nogle med guitar, ikke? Okay. Måske bare en lille tip, Uffe. Ja, du ikke skal synge så meget. Ja, ja. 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 Nå, godt. Dancing queen. Okay, og hvad med dig, Ida? Har du prøvet noget, hvor det var meget romantisk, og så alligevel helt sjovt og åndssvagt? Ja, jeg tror, det må være første gang, jeg mødte min kæreste. Min kæreste spiller ishockey. Mm. Så jeg skulle til sådan et velgørenhedsshow, hvor jeg så også kunne spille ishockey. Og jeg kender mig selvfølgelig ikke på det tidspunkt, og kommer dertil og står i ishockey-kostymer og har... Mange tømmermænd, vil jeg så lige sige også, for at gøre det rigtig fedt. Og skal ud på isen og spille, og vi er forskellige hold, og skal spille med hinanden, og jeg kan ikke stå på skøjter overhovedet. Og der er det jo som pige, der kan man jo være. Hvorfor fanden har du så sagt ja? Ja, man skal jo hjælpe nogle børn, og man skal jo gøre det godt, ikke? Ja. Og så er det jo rigtig, rigtig kært, at kan være charmerende som pige at falde på isen, og være sådan lidt, ej, så kan han hjælpe en op og sådan noget, ikke? Ja. Problemet var bare, at det her, det varede 2 timer. Det vil sige, at jeg formåede måske at falde 15 gange på røven, mens han sad og kiggede på mig i mit ishockey-kostyme, og hvorefter han efter kampen kommer hen til mig og siger tak for i dag og giver mig puppen. Så jeg må sige, det var meget, meget, meget romantisk. Og, godt, det og meget, meget pinligt. Altså. Uffe, hvad du det, var bare ikke slet. Jamen, det er simpelthen bare puppen, det er den, man skyder med. Og så fik jeg den sådan ligesom high school, så får man den trøjen eller et eller andet. Nå, det var noget romantisk. Det var simpelthen, det var sådan en, jeg kan godt lide dig, du får pukken. Ja, det var sådan en, jeg troede, det var sådan noget med, at du er her, pinligt. Han skrev noget pukken. Nej, det var sådan noget pukken. Og så blev I kærester bagefter, eller hvad? Nej, så gik der faktisk næsten et år, før vi mødte hinanden igen. Men han havde åbenbart set et eller andet godt under mit ishockey-kostyme, som på ingen måde er... Han ville lige møde til de der blå mærker på røven, og gå væk. Jeg tror, det er det. Har du stadig pukken? Olli, hvad med dig? Hvor tit giver han dig pukken? Altså, uden at... Du har også prøvet noget, hvor det var meget romantisk, og så alligevel sådan lidt... Ja, klar. Må jeg høre det? Nej. Okay. Jo, det må du gerne. Det var, da jeg blev gift med min ekskone, er det nu. Og det gjorde vi første gang på Hawaii af en local ranger, som hed Kimo. Og det var enormt hyggeligt, fordi han tog sådan et stort konkyl og stod og truttede i den, og så sagde han, and you have to porno each other.
Og ja. Og hvad betyder det? Altså, I skal porno hinanden, og vi så sådan lidt, hvis jeg ikke er en, der sagde, ja, ja. Det der sagde, I skal altså bare, vi skal bare rocke næppe hinanden, altså. Det sagde han. Så okay. Det havde vi her griner over, hvis det var vildt fedt, og der var noget lavkage, og jeg kastede et stykke i hovedet på Anna, og hun kastede et stykke i hovedet på mig. Og så havde vi jo lavkage ud over det hele der, og det var enormt fint. Og så gik vi ned på stranden, det var så på Hawaii. Og vi svømmer derude, og hele den der staff kommer ned fra hotellet og står og vinker til os. Og sådan, hey, og vi ligger og svømmer rundt, og månen den skinner i vandet, og det er vildt smukt. Og vi kender, de står og råber rimelig meget, synes vi, og sådan noget, de står med hænderne og vinker. Og så kan vi se. Shark! Så de står altså og råbte, der er hajer. Så da vi fandt ud af, at det var sharks, der var vi sådan 100 meter ude. Så altså bare brrr. Og jeg kan sådan huske, at jeg så Anna sådan bagud. Du stak af fra hende. Det var da ikke særlig romantisk. Jeg kunne gå på vand. Mere uhyggelig historie end sjov historie. Nu skal vi høre det første kærlighed spørgsmål. Er I klar til det? Ja. Det kommer fra Anton, som har skrevet en mail inde på dr.dk/hjerteflimmer, og så tog vi hjem til ham for at høre hans kærlighed spørgsmål. Hej, jeg hedder Anton. Jeg er 17 år, og jeg går i 2.G. Jeg har lige her for nylig mødt en pige, som jeg er blevet meget glad for, og hun er også rigtig glad for mig, men vi er ikke rigtig kærester. Og det er nok fordi, at jeg skal på højskole efter sommer, og, så jeg ved ikke rigtigt. Der er noget inde i mit hoved, der siger, at jeg skal ikke gå ind i et forhold, når jeg skal være væk fra det så lang tid i 4 måneder. Og hun vil rigtig, rigtig gerne, og siger, at det sagtens lade sig gøre, og det klarer vi nok og sådan noget. Og jeg er faktisk meget vild med hende, men alligevel er der noget inde i mit hoved, der siger, det kan jeg ikke. Og det får jeg bare at vide, om det er mig, der har sort siger, eller om sådan noget kan lade sig gøre. Han har fat i lang ende. Han kan godt selv se, at han synes, hun er skide sød, men han vil også godt, at han skal være i 4 måneder på den her højskole. Mm. Og der er ikke nogen, der siger, at de ikke skal snakke sammen. De kan godt, du ved, se, hvad der skal ske og sådan noget. Men altså, lige frem at sige, ja, vi skal være kærester, nu tager jeg på højskole, hvor der er 25.000 piger, og jeg skal ryge joints, og jeg skal køre på ethjulet cykel, og jeg skal lære at hækle, og det bliver helt vildt. Og er I klar, hvad de laver på højskole nu om dagen? Nej, jeg har ikke været på højskole. Det er det. Der er svingerklubber, der står og siger, nu slapper I kraften af derinde, du. Vi ved alle sammen godt, at højskole, eller det ved man nu i retro perspektiv, at højskole er det for det meste starter med, eller slutter med, at folk går fra hinanden, fordi at højskole er sin egen verden og sådan noget. Men til gengæld er det også sjældent at møde en pige, som man er rigtig, rigtig glad for, og en dreng, man er rigtig glad for. Og jeg synes, det er en tidlig alder at begynde at tage sårene på forskud. Men helt ærligt, Ida, tror ikke det bare, fordi det var sådan en dårlig undskyldning for ham, at han ikke rigtig gider hende der? Nej, jeg synes faktisk, han virker ret oprigtigt. Jeg synes faktisk, det virker, som om han er lidt vild med. Han har bare hørt noget om de der højskoler, som han måske er meget rigtigt. Det vil jeg pille ham ned. Han ligner John Lennon. Giv mand noget respekt. Nej. Jeg synes, han skal gøre det. Jeg synes, han skal leve lidt. Du synes, han skal være kæreste med hende? Jeg synes, ja, men den alder, det er lige startet. Jeg synes, han skal give en chance. Helt ærligt, altså, når han... Er det ikke sådan lidt at have et halvt ben derhjemme, når han starter på højskolen? Det kommer an på, hvordan han gør det. Han kan også indvige hende lidt i det højskoleliv. Måske invitere hende op på med nogle venner. Altså, man kan prøve. Men jeg tror bare, det er spørgsmål, om han ville prøve det egentlig, Uffe. Det er spørgsmål, om han ville prøve, ikke? Jeg synes, at han skal give den chance. Og hvis det stopper ham, så gør det det. Og så er det prøvet. Og så, jeg vil hamstre hende der, så vil jeg se, hvad der er. Så kommer han op på højskolen, så får han sikkert en masse gode tilbud, som man nu gør, når man har en kæreste, ikke? Det må han så finde ud af. Må han så forholde sig til? Prøv at bid den her. Ja, men det jeg kan tage den over her. Så kan I lige sige noget, at vi hører noget fornuft. Jeg kan udvide lidt ned her, så kan han lige time out. Der. Så kommer han stærkt igen. Okay. Så jeg vil helt klart snuse til hende der. Se, hvad det er. Hvis det er så stærkt, at det holder mindst på højskolen, det tror jeg sagtens, det kan, hvis det er. Tror du virkelig på det? Og hvis det ikke gør, så er det bare surt, men så er han i stødet. Så har han lige fået lidt, før han kommer på højskole, og så er han Mr. Lover Lover. Dem. Oliver, prøv her. Og hvad skal han så gøre med hende kæresten, han lige har varmet op til at blive kæreste med? Ikke noget. Oliver. Ikke noget? Han skal Nej, bare være sammen med alle mulige andre? Så skal han koncentrere sig om alle de nye piger. Og så hvad med hende? Skal han ikke sige til hende noget så? Det gør han jo, når han har fundet, hvordan han føler. Okay, så ser det jo helt anderledes ud. Tror du på, at de kan være kærester, mens han går på højskole i 4 måneder? Tror du seriøst på det? Jeg håber det. Jeg tror det ikke, men jeg synes, at det skal have chancen. Okay, prøv at høre, jeg siger noget til dig. Anton, prøv at høre her. Der er flest af hende, der synes, at du bare skal selvfølgelig blive kæreste med hende, hvis du er forelsket i hende. Men jeg må sige nok advaret om, at du har nok ret. Det er ikke så nemt at have en kæreste derhjemme, når man er på højskole, har jeg hørt. Så det, jeg tror, du skal tænke over, det er, om du er rigtig forelsket den der pige. Hvis du er det, skal du selvfølgelig blive kæreste med hende, og så må du se, hvordan det går. Du kan jo ikke vide, det kan jo være, at der kun er drenge på din højskole, som er røvsyge, eller der slet ikke er nogen piger, eller de alle sammen også er kærester. Pigerne har hårde armene. Ja, for eksempel. Så lad os se, hvor seriøst han er, så drop højskolen, hvis han er så vild med en.
Du må aldrig være en love sucker, Anton. Stå ved dig selv, gør din ting. Jeg håber, at du kan bruge de her råd til noget. Hvis du har et kærlighedsspørgsmål til kærlighedspanelet, så kan du selvfølgelig altid gå ind på dr.dk/hjerteflimmer, og der kan du sende en mail. Tror du på kærlighed ved allerførste blik? Det gør Heidi i hvert fald, fordi hun har kun mødt Martin en eneste gang, men hun har alligevel været forelsket i ham i over 2 år. Se, hvad der sker i dag, når Heidi hun skal møde Martin for anden gang i hendes liv og sige det med blomster. Jeg står her sammen med Susan, som har anmeldt hendes bedste veninde Heidi til Sig det med blomster. Og Susan, hvorfor har du det? Det har jeg, fordi at min veninde hun har snakket med en, der hedder Martin fra Holbæk, på internettet på sådan en chatside. De snakkede sammen et år, og så mødtes de valentinsdag sidste år. Og det er den eneste gang, de har mødt hinanden, og der havde de det rigtig rart, og de hyggede sig rigtig meget og sådan noget. Ikke? Hun har ikke set ham siden valentinsdag sidste år? Nej, det har hun ikke, og de har næsten ikke skrevet sammen, fordi så har det været med, at han ikke har haft penge på, og mobilen har været stykker eller et eller andet. Ikke? Hvordan kan du mærke, at hun er vild med ham? Hun snakker kun om ham, og hun har skrevet på det chatside, der man kan profiler om hendes store kærlighed til ham og alt muligt. Når hun snakker om ham, så lyser hendes øjne af glæde. Og okay, Susan. Hvor er Heidi henne nu? Hun står inde under uret, inde på hovedbanen. Skal vi ikke få hende herud, så vi kan komme afsted og sige det med blomster til Martin? Jo, det skal jeg nok. Jeg prøver lige at ringe til hende. Okay. Ja, det er mig. Kommer du ikke lige ud foran hovedbanen? Okay, hej. Hvordan ser hun ud, så vi kan kende hende, når hun kommer ud? Hun kommer der med pladskraven. Hvorhenne? Er det dig, der er Heidi? Ja. Hej, Heidi. Hello. Du skal ikke være flov. Kender du en, der hedder Martin? Ja. Hvad synes du om ham? Han er rigtig, rigtig dejlig. Hvordan? Jamen, han er bare perfekt, altså. Han er virkelig... Ja. Jamen, det er godt, fordi din veninde Susan har meldt dig til at sige det med blomster. Fordi hun synes, at nu er det på tide, at du får sagt til Martin, hvordan du føler for ham. Er du klar? Ja. Godt, så kører vi. Du skal lige have de her blomster, du kan give til ham. Nej, kom, vi går. Heidi, hvordan lærte du Martin at kende? Vi begyndte at skrive sammen på sådan en chatside, der hedder Arto. Og vi begge to så havde profiler. Hvorfor begyndte du lige at skrive sammen med ham? På grund af, at jeg synes, han så sød ud. Nå, der var foto af ham derinde. Ja. Så aftalte vi, at på valentinsdag, så skulle vi ses. Hvor mødtes I henne? På hovedbanen under uret. Ja. Og jeg var virkelig nervøs den dag. Og så stod han så der under uret, og så gik jeg sådan hen imod ham. Og så smilte vi begge to bare, så løb jeg hen til ham og gav ham en kram. Og så gik vi 2 skridt, og så stoppede han mig op, og så kyssede han mig. Jeg blev så varm indeni, jeg fik sådan en mærkelig fornemmelse. Jeg fik en helt sommerfuld i maven, sådan en fornemmelse, jeg aldrig havde fået før. Det var rigtig dejligt. Og så gik vi ellers sådan ned ad strået og kiggede på butikker og tog på McDonald's og spiste lidt. Så kom vi tilbage til hovedbanen. Og så spurgte jeg ham så, om det så skulle være os to, ikke? Og så sagde han så, at han tror ikke, det ville gå på grund af afstanden. Og så blev jeg rigtig ked af det. Og så skulle han så med tog, og jeg var grædefærdig. På grund af, jeg vidste jo ikke, hvornår jeg ville komme til at se ham igen. Nu skal du møde ham igen. Ja. Hvad tænker du om det? Jeg tænker, ja, det ved jeg ikke. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget. Hvad håber du, der sker, når du skal sige med blomster til ham? Jeg håber, at han siger, at han også har de samme følelser for mig. Det håber jeg virkelig. Ej. Og du kan selvfølgelig se senere her i Hjerteflimmer, hvad der sker, når Heidi hun skal sige det med blomster til Martin. Ja, hvis du har en ven, som har brug for lidt hjælp til at få det sagt til drømmepigen eller drømmefyren, så kan du selvfølgelig gå ind på dr.dk/hjerteflimmer og anmelde din ven der. Og kærlighedspanel, er I klar til at svare på et kærlighedsspørgsmål? Jeg skal lige huske, så er der. Sådan. Er du klar nu? Yes, Sarah Godt. Bridge. Sådan. Okay, kærlighedspanel. Det lyder sådan her. Hey, hjerteflimmer. Jeg
har en utrolig sød fyr, som jeg er kommet sammen med i de sidste 3 måneder. Men det, jeg ikke vidste, var, at min veninde også var forelsket i ham. Og det fortalte hun så til mig for nogle dage siden. Hun ved ikke, at jeg er sammen med ham. Hvad skal jeg sige til hende? Han ved besked om det, men han sagde, at han var ikke interesseret i hende, men i mig. Please help. Hilsen Jessica. Jeg tror, at hun skal sige til veninden, at hun ser ham. Og, og så måske også lige sige, at hun også skulle have sagt det, da hun fandt ud af det første gang. Men hun var lidt forvirret. Mm. Og vidste ikke, hvordan hun skulle sige det. Men nu har hun tænkt over det, og hun er nået frem til, at hun skal selvfølgelig vide det for hende selv. Og, og så skal hun ikke sige, at min kæreste vil også godt, og han vil meget hellere have mig. Det behøver hun ikke sige, men bare sige, sådan er det bare. Så ved du det. Og så kan det være, at vi lige skal... Der lige skal gå lidt tid før, vi skal være sammen alle 3 i samme stue nærmest, ikke? Jeg tror, inden hun snakker med veninden, så skal hun gøre det klart, at hvis veninden er det vigtigste for hende lige nu, så skal hun sørge for at sige det til veninden. Fordi det eneste, der er vigtigt for den skøjede part, man kan sige, hende, der ikke rigtig vinder, det er at få videre og finde ud af, at hun er vigtig stadigvæk. Og det gør man ved at indvige hende lidt i det og sige, jamen hvis jeg har ham her, men du er rigtig, rigtig vigtig for mig, og du er min bedste veninde, og hvis det er så svært for dig, det her, at vi er sammen, så vil jeg selvfølgelig droppe ham. Jeg vil bare fyre min ven og så gå for kærligheden. Og så når den fucker mig, så kommer tilbage til min ven og siger, hey, vi er ked af det, kan du ikke være ved det? Altså, jeg vil sige... Hun er ikke særlig sød, det kan jeg mærke. Hun skider på hendes følelser. Hun er ikke en god veninde. Der er hun ikke. For hvis du er en god ven, og din ven er forelsket, så begynder du ikke at stå og sige, at den pige, han er forelsket i, at du synes, hun er lækker. Det er da helt sort. Det kan du da mærke, så hvis du er en god ven, er du da enormt, hvad hedder det, opmærksom på. Jamen, hvis du ikke er kærester med ham, er han røget. Jeg forstår ikke rigtig, hvad. Fyren er fin nok. Fyren er fin. Fyren og pigen, de kasser i 3 måneder. De er gode. Her er veninden, ikke? Ja. Hun ved godt, at der kører noget mellem dem. Derfor bliver hun interesseret i fyren. Nå, du tror det er sådan, det. Okay. Og hun er ligeglad. Hun ryger ind over hendes venindens integritet. Hun vil skide på, at hendes veninde er vild med fyren. Faktisk så er det derfor, at hun også vil have fyren. Okay, du tror, hun er sådan en stæretype? Oh yes, og de kan godt have et godt venskab, men hun skal bare holde hende. Hun skal have et ildspyd på rar, så hun kan jage hende ud af stuen en gang imellem. For hun vil blive ved med at komme ind over hendes grænser. Hvad siger du? Jamen altså, Ida siger jo altid det rigtige, fordi Ida er en fornuftig pige, og godt ved, hvordan tingene hænger sammen. Men så det er jo rigtigt nok, det du siger, det der med vennen og veninden og sådan noget. Men i gang imellem, der bliver man også bare nødt til at bare sige... Fuck it, sådan er det bare. Selvfølgelig, og jeg vil og også det, håbe... Og der vil jeg gerne vende tilbage til højskolen. Jeg synes, jeg er fandme, at han bare skal til højskolen. Men selvfølgelig, jeg vil også håbe, at veninder er en god veninde, der siger, at hvis I er så vilde med hinanden, så vil jeg selvfølgelig ikke stå i vejen. Præcis, det er klart. Det håber jeg, at veninder siger. At sige det med det, nemlig, så hurtigt som muligt. Og hvis de er rigtig gode veninder, så vil det selvfølgelig være, at deres samtale ender. Men de og så kan ikke være rigtig gode veninder, hvis de har været sammen i 3 måneder, hun ikke aner det. Men det er det, der er mærkeligt. Det vil jeg også sige. Det er meget mærkeligt. Jeg tror, det bliver noget værre rod. Det bliver noget værre juks med hende. Hvis hun også er forelsket hjem, så bliver det sgu noget juks. Så kan I sgu ikke alle sammen sidde og bare, det er skide hyggeligt. Det bliver noget problem. Det er ikke så hyggeligt. Sæt hende på plads. Ja, gør en tjeneste af dig selv, til hun bare skal holde sig væk. Ja, gør ligesom Oliver siger, bare sig til hende, hun skal holde sig væk. Eller gør ligesom Ida siger, sig, du vil gå fra ham, hvis hun godt vil have det. Det er helt sikkert, du skal sige et eller andet til hende. Men du skal nok ikke regne med, at hun bliver glad for det. Og heller ikke, at I bare kan være bedste veninder efter det. Jeg håber, du kan bruge det her råd til noget. Hvordan får man en pige til at tie stille? Vores 2 dygtige tv-reportere, Mika og Camilla, de har undersøgt sagen. Hej, jeg hedder Mika, og jeg er 18 år. Jeg hedder Camilla, og jeg er 16 år, og vi kommer fra Slottenlund. I dag er vi taget ind på Strøget for at finde ud af, hvordan man får en pige til at klappe i, hvis der hun snakker for meget. Så det vil gå ud og finde ud af nu. Hey, kom nu, drenge. Han er turist. Han er sej. Ja, der står sådan en Nick & Jay wannabe derovre. Hallo, vi spørger dig rent faktisk om noget. Hvordan får man en pige til at holde mund? Så vil jeg nok sige hold mund, og så smile bagefter. Hvis det var min kæreste, så vil jeg sige sådan, skat, vil du ikke være sød? Eller andet, ikke? Okay, og hvad med dig? Jeg tror også, det vil være et eller andet, eller holde mund. Jeg plejer at sige sådan noget til en pige, når hun skal holde mund. Jeg plejer altså normalt bare at ignorere det her. Jeg siger, at vi er lidt mere stille, fordi der er nogen, der prøver at lave et eller andet, for eksempel. Så hun er udslet i hele morgenen. Ja, hun har sådan noget tør hud. Prøv lige at tjekke ham her. Han er da for lækker. Ja, værste frisyrer nogensinde. Ude med midterskilning, og så sådan, hvor det gør sådan lige her til hver side. Hej.
Hvordan vil du få en pige til at tie stille? Zip. Sige hun til at slappe lidt af. Zip. Jeg snakker lige så meget til det, så. Zip. Snakker bare oven i dem, sådan. Præcis. Jeg vil nok sige, jeg kan ikke rigtig følge med i det der, fordi jeg er travlt, så en anden gang. Så prøv at minde dem om, at det ikke er så specielt interessant. Du snakker også selv ret meget. Hold da op, jeg vil huset der. Noget af det morsommeste i hele verden, ikke? Det er seriøst kineser eller japanere. De går altid flok og uschimerende. Det kan man ikke. Man kan ikke få piger til at holde kæft. Så tror jeg bare, så bliver jeg bare stille. Og det er sgu ikke lige min stærke side. Sådan lidt ignorerer og lidt sådan, følger med, men samtidig viser, at jeg ikke rigtig interesserer mig for det. Altså, det er svært at få piger til at holde kæft. Jeg siger sådan, ej, hvor du vil tage. Ej, hvor var han dum at høre på. Eller det var han ikke, fordi jeg sagde. Ja, vi har så været lidt rundt og spørge nogle forskellige drenge. De fleste, de ville sige det sådan, hold kæft. Sådan en ret ubehøvlet måde. Det er nok, fordi de ikke vidste helt, hvad det var, de skulle svare. Ja. Ellers så er der også nogen, der sådan siger, sådan lidt, prøver at være lidt søde, men sådan siger, må godt være lige lidt stille, for jeg ikke rigtig gider at høre på dig. Hvis du skete mod mig, så ville jeg hellere have, at komme med lidt en hensyn. Ja, helt prøvede klart. Sådan, i stedet for at føre en alle, så ville det pinligt. Ja. Tilbage til studiet. Hvis du vil lære Mika og Camilla bedre kende, så kan du gå ind på dr.dk/hjerteflimmer, hvor du kan læse deres dagbog og se billeder, de har taget af deres liv. Er I klar til at svare på det sidste, dagens sidste kærlighed spørgsmål? Ej, det er jeg glæder mig til. Hvad er det? Prøv at høre her. Hej hjerteflimmer. Jeg har et ret stort problem. Jeg har en kæreste, som jeg er enormt glad for. Han er sød, flot, en god ven. Han er ansvarsbevidst og omsorgsfuld. Og han er hammergod til at støtte mig, hvis der er et eller andet. Ej, hvor dejligt. Yes. Ja. Tillykke med det. Der var det problem med en af hans bedste venner. Han går og rager på mig, når min kæreste ikke ser det. Jeg har prøvet at sige noget til ham, men det er svært, når min kæreste som regel altid er i nærheden. Her i lørdags, der var han ved at gå for vidt. Jeg var til en fest med min kæreste og nogle venner, og så var jeg og min kærestes ven alene bare et par minutter, og så lagde han vildt meget an på mig og ragede på mig og sagde, at han ikke kunne leve uden mig. Jeg skubbede ham væk og råbte af ham. Det endte med, at jeg sparkede ham et vist sted, og så tog jeg hjem. Men jeg har ikke rigtig lyst til at sige det til min kæreste, da det jo vil ødelægge hans venskab med vennen. Jeg ved godt, at ham vennen ikke er det værd, men min kæreste har gjort så meget for mig. Så jeg vil helst ikke ødelægge noget for ham. Hvad skal jeg gøre? Knus fra Melanie. Jeg tror, den rigtige måde at gøre det på, det er lige at ringe til ham vennen. Og så sige, prøv at høre, Marker. Det går ikke, det her. Fordi at, jeg er sammen med din kæreste, eller jeg er sammen med din gode ven, og du kan heller ikke være det her bekendt over for din gode ven. Så nu får du lige sidste chance, for at jeg ligesom går videre med det her. Og så fucker jeg bare det helt op. Fordi så gider han ikke se dig, og jeg gider ikke se dig, og der er ikke nogen, der gider se dig, og så siger vi også, at du lugter ost til alle de andre. Jeg synes bare, det er lidt svært at regne ud, fordi umiddelbart vil man sige, sig det dog til din kæreste, men hvis det var min kæreste, der kom og sagde, din bedste veninde rager på mig, så ville jeg være mere tilbøjelig til at tro på min veninde, end på min nye kæreste. Mm. Ja. Det er bare noget rigtigt, det er fucking nedtur at ringe til sin gode ven og sige, nu skal du have her, jeg lige snakker med min kæreste. Og jeg kan forstå, at du tager ind på kasserne, når jeg ikke er der. Det bedes du holde op med. Og så siger jeg, hvad snakker du om, og bliver sådan en sindssyg, jamen, det er det, her. Så det er bare nede, og derfor jeg siger, at det eneste rigtige lige til at starte med, det er, at hun tager fat i ham og siger, prøv at det går bare ikke, og det skal du vide nu. Hvis det ikke holder op, så må du jo så gå videre. Men giver sidste advarsel og siger, og du skal bare lige vide, hvis du er stiv, og vi begge tager til festen, så må du bare holde dig fra mig, fordi du kan åbenbart ikke styre din brænder. Mm. Farvel. Jeg synes, hun skal lige en fælde. Du synes, hun skal lige en fælde for ham, der er loverboy. Enten optager ham på mobilen, eller ringer. For, altså, ham der, han er fast, han forstår ikke, at hun ringer og siger, han skal lade være. Det tror jeg, han er ikke. Han er et andet sted. Hun skal sige til sin kæreste, prøv at høre, jeg er helt vildt glad for dig, sådan noget, men vi har bare en slange i paradiset, som skal jæse ud med et ildspid. Og det er så ham vennen der. Jeg vil sige, det er meget underspillet til kæresten, og sige, næste gang vi er til fest, gider du ikke stå og kigge over på hende. Fordi han kommer igen, og han har fået to bajer, så står han og rager på hende igen. Og når han ikke rager på hende, så rager han på nogle andre. Så han skal bare sættes på plads, og han er ikke noget særligt sødt menneske, så jeg ikke noget tårs for ham. Men må lige høre en gang her. Altså, det synes jeg er en fin nok idé, ikke? Og uanset om ham der kæresten, hun har, siger, okay, det gør, at de tager ham der, hans ven, jeg har raget på hende, bla, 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 så har man sgu da skabt en eller anden splid imellem de to.
Hvis det kommer så vidt. Det har han lige skabt. Det er en svensk, der har startet det. Men det kan man jo ikke. Men hvad sker der så, Ida? Tror du ikke, at ham der kæresten, han bliver sådan lidt... Han må da komme til at tænke sådan, ja, han rager på hende. Måske kan hun lov til det. Og... Men der er ikke noget valg, synes jeg. For enten så skal hun blive ved med at være kærester med ham, og have en ven, der går rundt og rager på hende. Nej, det gider man jo ikke i længden. Så hun bliver nødt til at gøre noget ved det. Og det er selvfølgelig vildt ærgerligt. Det kan man også høre, hun er rigtig ked af at skulle skabe noget splid mellem de to drenge. Det vil hun helst ikke. Men hun bliver nødt til at gøre det, desværre. Men så også, hvis ham der rager på hende, nogensinde skal have et ordentligt liv, ikke? Skal han bare sættes på plads? Og så vil han være taknemmelig for det bagefter. Okay. Han skal lære det. Ja. Jeg siger lige noget til hende, Melanie. Melanie, prøv at høre. Det er jo ikke så godt, og vi kan godt forstå, at du ikke vil ødelægge din kærestes venskab med ham der ven, men han er jo ikke en særlig god ven, når han går og gør sådan der over for dig, og ikke kan forstå, når du siger, at han skal holde op. Så er du nok nødt til at gøre et eller andet. Jeg synes, det er lidt farligt at bare sige det til din kæreste. Du skal virkelig tænke dig om, hvordan du får sagt det til ham. Og hvis du har et eller andet bevis, nogle andre, der har set det, eller har optaget ham, og han siger noget uhyggeligt til dig, eller sådan noget, så er det nok meget smart, så din kæreste rigtig forstår, at hans ven altså virkelig er langt ude. Jeg håber, du kan bruge de her råd til noget. Og nu er det så lige inden af Heidi, hun skal sige det med blomster til Martin. Okay, nu står jeg her sammen med Heidi, og lige derinde, der bor Martin, og hun skal til at sige det med blomster til ham lige om lidt. Og Heidi, hvordan har du det? Jeg er ret nervøs. Rimelig meget. Det var over et år siden, du har set ham sidst, og du har kun mødt ham én gang. Ja. Nu skal du se ham igen. Hvordan tænker du? Jeg tænker, lad det øjeblik være evigt. Hvad vil du sige til ham, når du skal sige det med blomster? Jeg vil gerne sige til ham, at jeg er glad for, at jeg har lært dig at kende, og jeg har været vild med dig i 2 år, og vi den valentinsdag ved mit sidste år var den bedste dag i mit liv. Og at, hvis ikke det kan blive os, så håber jeg bare, vi kan være venner, for jeg vil aldrig miste ham. Er du klar? Ja. Fordi så er det nu, så går vi derhen. Okay. Okay. Ej. Vær nervøs. Er du mere nervøs? Ja. Har du prøvet at være så nervøs her nogensinde før? Nej, faktisk. Så bare ring på. Hej. Hej, jeg hedder Sara. Jeg kommer fra Danmarks Radio og Hjerteflimmer. Er det dig, der er Martin? Ja, det er det. Vil du lige komme herud, Martin? Jeg kommer her med Heidi, fordi at der er noget, hun godt vil sige til dig. Ja. Okay. Heidi? Og jeg vil bare sige, at jeg er rigtig glad for, at jeg har lært dig at kende. Og jeg har været vild med dig i 2 år. Og at valentinsdag var nok den bedste dag i mit liv. Og at hvis det ikke... kan jeg blive os to, så håber jeg bare, at vi kan være venner, for at vi aldrig mister. At last, my love has come along. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Det er, altså, det er en meget lang historie, og jeg har fortrudt mange af de ting, jeg har gjort også. Så. Hvad har du fortrudt? At jeg har lukket hende ud af mit liv på den måde, som jeg har gjort. Savner du hende? Ja, det gør. Det var Sig Det med blomster for den her gang. Vi er tilbage igen i næste uge. Kysse til sidst? Nej, det tror jeg, eller det ved jeg ikke, det tror jeg ikke. Jeg stod med ryggen til, som du kunne se. Ja. Det er da fantastisk, det der. Ej, det er fandme godt. Vildt. Jeg fik kuldekysning, jeg tror, der er en tilbage eller en så. Nå, kærespanel, tusind tak, fordi I vil være med i dag. Selv tak. Tak. Og hvis du har brug for lidt hjælp til at få det sagt, eller kender en, der har brug for lidt hjælp, så kan du altså gå ind på dr.dk/hjerteflimmer. Der kan du også stille kærlighed spørgsmål til kærlighedspanelet. Farvel. Så er den færdig. På fredag, der viser jeg de 10 videoer, I har bestemt at denne her uges bedste. Husk at se med. Det er på fredag, det er Bookelisten, og det er på DR1 kl. 16.